God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Det er mit navn, det er Carsten Karmer, som I kan se. Så er vi inde på min YouTube-page herinde, hvor I faktisk mange gange finder jeres videoer, hvis I har fundet frem til dem. Og bare lige sådan meget kort, så vil jeg lige komme med en lille hurtig kanal-update. I øjeblikket så bonger vi ud på 25 abonnenter. Jeg er super overlykkelig for det. Det går opad, hvis der sker en lille bit smule. Jeg vil også sige, at jeg har lavet nogle forskellige ting. Jeg har fx lavet en Karma-tryk. Jeg har lavet en Karsten Karma Bits Pack, hvor jeg tænker, at vi måske kommer til at skal lave nogle livestreaming på et eller andet tidspunkt. Så har jeg en Discord, hvor vi rent kan faktisk chatte med mig. Hvis jeg logger ind på den, så kan vi også se det. Og jeg har lavet mig selvfølgelig også en Twitter. Så er der min Pack. Det er fordi, den skal hedde et eller andet, og så er der selvfølgelig min Steam Pack, hvor at, man ligesom kan se bare en. Hvad var det, så jeg lige bare tænkte, jo, så er vi jo i gang med at lave vores Cold Books Park Farming Challenge Modes ting her. Og det går også stille og roligt derud, at der kommer ret nogle flere videoer herfra, men vi bliver også lige nødt til lige at stoppe op og så lige sige, hvad er det helt præcis, det er, der sker rundt om. Vi kører jo med, som sagt, med Cookbook Farm her, og jeg synes stadigvæk, det er fedt, men vi må også lige erkende, at om ikke så lang tid, så kommer der rent faktisk helt ny add-on, eller DLC til pakken med Estaketa Labaco. Jeg ved ikke, om det er sådan, det udtales, men vi kommer selvfølgelig til at skrive på noget af alt det her. Der kommer nogle nye køer, der kommer, som I kan se på billederne, så kommer til at ske en hel masse nye køretøjer. Der er den, jeg faktisk kan tænke mig mest over at kigge på, de her mest af alt fordi Bas Ferguson, som har vi sådan vi på, men vi kommer til at kigge lidt på de her nede. Så kommer der et nyt super sejt køretøj, vi kommer til at skal have fat på her. Den glæder mig helt vildt meget til at komme ud og køre nuller i. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen af, at de prøver på at gå lidt efter noget, ja, de går efter noget spansk, sydamerikansk idyl. Det bliver hammer godt. Så er der ellers selvfølgelig alle de her nye harvester. Der er en helt almindelig harvester. Den har altså ikke den største tank. Den er altså mindre end nogle af de gamle har, altså. Vi skal selvfølgelig have kigget det hele ud. Vi skal kigge på, hvad det kommer til at koste i shoppen og alle de her ting. Så er der de to nye. Der er en case i på A8800 Multi Rose Sugar Cane Harvester ting. Så er der en her Lizard MS og VT7 Sugar Cane. Og jeg tænker, at den kun tager en række af gangen. Den her, den tager altså 2-3 stykker. Men jeg har også på fornemmelsen, at den her, den er pænt meget dyr end den der. Så skal vi have også nogle opsamlingsbokse og nogle ting her. Jeg glæder mig helt vildt meget til at komme i gang med at teste alle de her ting. Jeg har ikke lavet sådan nogle factor sheets, videoer om alt muligt andet, der har til i dag. Jamen det har jeg bare simpelthen bare ikke. Så det her, det kommer vi til at skal kigge en lille bit smule mere på. Og så havde jeg åbnet den her, fordi at jeg tænkte, der bliver ved med at vælte ud med mods. Og jeg har gået og tænkt en lille smule over det, og tænker faktisk, at vi begynder at få flere og flere mods, som vi finder på ModHub, i stedet for dem, som jeg finder på alle mulige sider. Mest af alt, fordi dem, der er inde på ModHub, det er dem, jeg stoler på. Det er dem, jeg ligesom synes. Så herinde under, der har vi altså et sikre system. Der er kommet nogle boards, og nogle af dem er stadigvæk beta-visioner. Det betyder nogle gange, så det faktisk er, fordi de vil prøve på at implementere f.eks. Seasons. Farming Legend Mappet heroppe har en kæmpe kæmpe kærlighed til, og har faktisk over, at det var en, vi havde kastet os over, men nu blev det lige kogt på Parkfarm i stedet for, også fordi jeg havde tænkt mig, at jeg måske ville prøve at se, om jeg kan modificere kortet her en lille smule mere med noget, der kunne være rigtig, rigtig, rigtig. Derudover, så har vi også langt om længe. Det kan være, at vi lige skulle hoppe op i toppen af den her i stedet for.
så har de langt om længe The Old, The Valley of the Old Farm, som er et support for Black Sheep Modding. Det kan findes ind på deres hjemmeside, som ligger heroppe. Det kommer her en gang til november. Det er sendt ind til Giants Test. Der er 93 marker. Og de billeder, der ligger hernede af, så er de... De har nogle forskellige ting, som de bruger inde på kortet, men mange af de ting, som der ligesom ligger, dem er de begyndt at arbejde med. Jeg glæder mig faktisk til at lege med det her kort. Jeg har også sørget for, at det er ganske seasons ready. Det har været lang vej undervejs, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til. Den excavator, der står herover, er egentlig ved at lave, og den man, der står hernede, er også ved at lave. Men det ser bare vanvittigt flot ud. Det her, det var et kort, jeg måske faktisk godt kunne finde på at kaste mig over. I stedet for Cold Brook Park Farm, så simpelthen tage det her og lave vores let's play på det, som det ser ud lige over. Så går jeg og demler en lille bitte smule mere, fordi at meget af det, som der ligesom er på min kanal, det er farming simulator, og så har der været en lille med XCOM 2, men jeg synes ikke, jeg får helt den respons på XCOM 2, som jeg rigtig gerne vil have. I den her video her, der vil jeg foreslå selvfølgelig to ting. Der kommer en hel masse meget mere med Farming Simulator, der kommer en ny DLC, der kommer noget mere med mods, der kommer noget mere med det her kort her. Men derudover, så har jeg faktisk tænkt mig, og eventuelt, så skulle det være Xbox Simulator 2, som at jeg rigtig faktisk godt vil prøve på at kigge en lille smule mere med. Jeg vil også bare være ked af at tage endnu en simulator-del ind i min videoportfølje. Derfor så vil jeg sige, der har jeg faktisk The Witcher. Jeg har The Witcher, jeg har The Witcher 1, jeg har 2'er, jeg har 3'er. Jeg har tænkt faktisk, det kunne være ret fedt at prøve at lave en dansk let's play, hvor vi simpelthen tager fra start 1 af, og så bare bevæger os hele vejen op igennem 1'eren, 2'eren og 3'eren og får den fulde historie. The Witcher er et af mine absolut yndlinge RPG-spil, som der findes. Det er monsterslaying i voldsom grad, men det er et, der er rigtig, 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 rigtig godt. Der er en progression. Vi har vores helt Geralt, som kommer til at skal bevæge sig hele vejen igennem spillet, og det er hans historie, vi ligesom fortæller. Det vil jeg rigtig gerne. Det er et spil, jeg har i min portfølje. European Truck Simulator, jeg kan køre den som demo, men ellers så er det et, jeg skal have investeret i. Alternativt, så er der... Gold Rush The Game, som vi eventuelt også kunne kigge på. Det eller European Truck Simulator. Det her, det var min meget kort kanal-update. Hvis I har nogle kommentarer, eller jeg vil rigtig gerne have, at I skriver nogle kommentarer nede i bunden, eller til den her video her. Skal det være Euro Truck Simulator, The Witcher eller Gold Rush, vi ligesom går efter? Gold Rush, det er et spil, jeg skal ud og investere i. Euro Truck Simulator, det er et spil, jeg skal ud og investere i. The Witcher 3, eller 1, 2 og 3, det er nogle, jeg har til at ligge i mit bibliotek, som jeg rigtig gerne vil lave. Derudover, så kommer selvfølgelig bare, eller skal I bare lave Farming Simulator med det. Nå, det er Carsten Karma. Jeg håber virkelig, at I skulle få lyst til at kaste jeres kommentar. Hvis I godt kunne lide det her, så giv videoen et like, hvis I synes, det er noget råd. Så giv videoen et dislike, hvis I er helt nye til kanalen, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg er sikker på, at I får alt det Farming Simulator, som I gerne vil have. Der kommer helt nye videoer. De starter bare på tirsdag med, forhåbentlig, når jeg får lavet en video tirsdag med den nye DLC. Fortsat rigtig, rigtig god dag. Vi ses.